Siesta af Sofus Clausen. Mit søde barn, du hæver fra bordet dig lidt tung og varm. Ak alt for, alt for snæver er silken om din unge barn. Og her i mørket trækker du vejret dybt, imens du tæt dig til min skulder lægger, så mæt og god, så god og mæt. Du er så træt, mit eget hjertelskede barn, o du min, for du har spist, og meget forelsket af den stærke vin. Jeg sidder som en dukke og har det godt, og har det hett. fast klamret af min smukke, som slummer ind lidt efter lidt. Når blikket ej beruser, du snører mig i andre garn. Hør kjolens lyd, som bruser sødt om dit unge knæ, mit barn. Den trange silketrøje har løst sig lidt. Ak, hvad for træd! Blandt unge runde høje ved jeg et fint og yndigt sted. Der vil jeg munden sænke, blandt andet forårsfred, og blundene betænke, om verden ejer bedre bred, og hvor pulsslag iler, men over os ved arnens glød, fra koverstikket smiler, Rembrandt med saskia på skød.